I forhold til den første video, som handlede om screencast, der vil jeg bruge det til særligt nogle lidt mere sådan, instruktionsagtige tiltag, hvor jeg for eksempel skal have nogen til at svare på et spørgeskema, hvor jeg skal instruere det i, hvad der ligesom er vigtigt at pointere. Og der har jo blandt andet en værktøjskasse inde for innovationsdidaktik, som jeg underviser inden for, hvor det kunne være meget givtigt at bruge den slags sådan meget faktuelle oplysninger. I forhold til næste, som handler med det her med at speak to science, der vil jeg bruge til forelæsninger, og i forhold til det lidt mere absolut viden, hvor de studerende kan forberede sig ved at kigge på videoerne. Og jeg bruger også meget til nogle modeller, visuelle modeller, grafiske, som godt er meget gode at vise der, og samtidig forklare, hvad der ligger bag. Fordelen er, at jeg kan genbruge dem igen og igen, det vil sige, at det er meget ressourcebesparende for mig. Ulemperne er jo, at hvis man nu skal ændre noget, så vil det kræve lidt mere. Hvis man får ny viden til sin forelæsning, så vil det ændre lidt mere. I forhold til den sådan der rå optagelse af for eksempel en forelæsning, så tror jeg, jeg kunne bruge det studenteroplæg for eksempel, fordi det er ret nemt og hurtigt, så bare lige kan sætte den op. Så vil de nok også være interesseret i at se sig selv, selvom det ikke er så lækkert at kigge på. Man kunne også bruge det til interne workshops i sin afdeling, måske hvor man bare gerne vil huske, hvad der er blevet sagt. Jeg tror ikke, jeg vil bruge det i forelæsningssammenhæng, for jeg tror ikke, de studerende vil gide at se så grim en video. Og det er måske heller ikke så lækkert, eller det er lidt sværere at bevare sådan en rød tråd i sin forelæsning. Og særligt når man ser det igen, så bliver det meget tydeligt, at det måske vakler lidt i det. Ja, og i forhold til green screen, der synes jeg, der tænker jeg igen også på det, altså det der med den absolute viden, altså noget, der ligesom er blivende, som jeg gentager gang på gang, som jeg ligesom ved er standard. Der vil jeg helt sikkert bruge det, for man kunne gøre det lækkert. Det vil være en fordel, at man ligesom, man ikke kunne arbejde med sit manuskript, man kunne gøre pointerne til at stå helt tydeligt. Ulemmerne er selvfølgelig, at det er jo, hvordan hænger det så sammen med for eksempel konfrontationstiden med de studerende, hvordan får jeg diskussioner, hvordan får jeg dem inddraget, større refleksion og perspektiver på den her forelæsning. Det vil jo nok blive lidt mere sådan ensrettet efter en klar rød tråd til en eller flere pointer. Og igen, hvis det skal udvikles, så vil det kræve en lidt større indsats, kan man sige. Men med det tydelige budskab og det klare pointer vil jeg starte der. I forhold til sidste video, der synes jeg, at den også hænger lidt mere, at hænger sammen med den forværende. At det er lidt mere professionelt, det er lidt mere dynamisk, at man kan skifte mellem, hvilket gør måske, at de bliver hængende ved videoen, at de faktisk gider at se den til ende. Og så kan man selvfølgelig også gå mere ind i detaljer på en PowerPoint, hvis der igen er nogle modeller eller et eller andet, så det ikke bare er bagved en, men at man måske kan zoome ind og sådan nogle ting. Men jeg også synes, det kunne være meget spændende, men igen vil det blive den der sådan lidt instruktions-forelæsningsagtige situation. Det var det.